Nice. Oh, nice. What the fuck? Hvad skete der? Wow. Tag skin, tag skin. Jeg flasher. Jeg flashede Omen. Han kommer elbow, han kommer elbow. Ja, faktisk. Nice. Okay, kan gå bagfra. Åh shit, okay. Hey, Saudi Arabia. Saudi. Total lorten knife. Nej, Nea, han har et virkelig lorteskin. Er det ikke en makeshift eller sådan noget, seriøst? Mage punk. Nå, GG. One enemy remaining. Got you lacking. Hold da kæft. Ja. Det er skinnet. Vi skal bruge den der. Ja, kom. Nå, okay. Med en silver body. Ja. Hold da kæft. Hvad hedder det? Sky kommer på spawn. Hvor spawn? Der er spawn. Der er spawn. Ja, han kommer der. Fuck, hun er dårlig til at lave den der, det der. Flasher. Okay. Vi har spike. Ja. Idiot. Hvor du har en vandal? Ja, jeg har en prime. Ja, præcis, bro. Oh my, død lige, bro. Død lige, men fuck i. One enemy remaining. Kom i. Det er den der ghost, der er den lille af. Tag den, jeg holder her, bro. Nice, clean. Så ikke, hvad du lavede. Men... God flash. Jeg er glad for, Kan jeg blind? godt. Det er på grund af min blind. One enemy remaining. GG, bro. Der ligger en fucking vandal på mit spot, der er så hot. Nej, ikke udover den bare lyder generelt mega fucking crispy. Så bliver der noget, tror jeg. Han er et liv. Sage, et liv. Sage, et liv, bro. Ja, Cypher står dernede. Ja, Cypher er det stadigvæk. Her, de står, hvad fanden hedder det? Jeg ved ikke, hvad det hedder, du ved, hvad jeg mener. Heath. I don't know. De ser mig Var det tid, man dårlig har, bro? Ja. Jamen, jeg bliver fucking blindet af min egen fucking teammate. GG. Hey, bro. Hvorfor man kan streame mere enjoyable? Nå, Vandal, bro. Jeg kalder dem Vandal fra nu af. Oh, nice, back to the GG. Wow, gunner. Nice. He's gonna play for all, maybe Molly's as well. Yeah. Here. Ja, I burde nok push ham. Og fake defuse. Maybe tap the bomb. Beta. Go push him. Go! Yep. Der kommer en mål lige bare vente på det. Ja, damn. I godt nå det. Fuck it. Nice.
dårligt. You get it, I think. Kom nu. Nej. Nice, we played. Ja tak.